Hej så folks, velkommen til 2D1A Tutorials. Mit navn er Asger, og i dag skal vi kigge på, hvordan man bygger den her bygning. Og ja, det er en kompakt version af min steampunk bygning, den store jeg lavede engang. Ikke helt lige sådan, der er sket nogle forandringer, men den har på mange måder den samme stil. Ja, det er sådan den ser ud. Og ja, hvis man har lyst, så kan man jo selvfølgelig altid lave, ligesom her, lave en lille extension. Men fordi jeg vil gerne lige prøve at vise jer begge måder, så sådan det. Der er også lige forresten herover lavet en lille garage, nej, en garage, mere sådan ja, og sådan en extension til bygningen, hvis man er til det. Men det kommer vi ikke til at kigge på, så det er det her, vi tager udgangspunkt i. Så lad os få bygget. Okay, jamen jeg er da gået lidt i gang med bygningen allerede, som man nok kan se. Og det vi ligesom har lavet her, det er en masse stolper. Der er tre blocks mellemrum mellem det her stykke. Så er de her blocks, det kan jeg lige vise jer. 1, 2, 3, 4 blocks. Og det skal I egentlig bare gøre. Så laver en 4 block høj stolpe med 3 blocks mellemrum. Og så har I det. Nu skal I lige over have nogle materialer. Okay, jeg vil også lige sige, at jeg kommer ikke til at lave interior på den her bygning. Fordi jeg ved egentlig ikke rigtig, hvordan jeg skal gøre. Men det vi skal gøre nu i hvert fald, det er, at vi lige... Ved hver blok, ved hver side af de sider, der peger udad, skal vi nu placere en blok nede i bunden, sådan her. Og når det er gjort, så sætter vi nogle stager sådan her, og på den her måde, og det gentager vi også hele vejen rundt. Okay, det næste skridt vi skal gøre, det er, at vi skal placere cobblestone walls på toppen af vores vægge her. Det næste vi så gør, det er, at vi placerer en stair i samme højde som vores cobblestone wall. Sætter vi hele vejen rundt sådan her. Det næste vi så gør, det er, at vi placerer en slab her og her, altså på toppen, altså ligesom det sidste stykke af den her cobblestone wall. Og så placerer vi en blok sådan her. Ja. Så lige for at hjælpe jer selv, så kan jeg også lige placere nogle omvendte stairs sådan her. Og så lige blocks her til sidst, bare lige så vi får det gjort færdigt. Og så skulle det gerne se sådan her ud, hvis... Ja, det er sådan, det kommer til at se ud, når I er færdige. Yes, så er det blevet færdigt, og I kan lige se, hvordan det ser ud sådan... All around. Det næste vi så gør, det er, at vi placerer en stair. Og den kan I se, at den skal placeres sådan der. Så det vil sige, at vi sætter den her bag os. Vi gør sådan her. Præcis, og det gør vi bare hele vejen rundt. Ja. Og når det er gjort, så kan I se, hvordan det ser ud oppefra. Og I kan se, hvordan alting ser godt ud. Så det næste vi skal have fat i, det er en lille stone brick. Den skal vi nemlig bruge til at lave væggen herinde. Så vi gør egentlig bare sådan her. Det kan kun lige det man kan se udefra, så at de her blocks her i midten, det er lidt irrelevante, behøves ikke. Så lige her skal vi have en dør, så der vil jeg nok anbefale, at man lige lige lader sådan en lille okay, faktisk havde jeg den over i den mus. Nej, det havde jeg ikke engang. Oh, ups, sorry. Lige meget. Sådan her. Så skal vi så lave nogle væg her. Lad være at putte vinduer i, men vi der gerne vil selvfølgelig. Så bare sådan en her væg, og så tror jeg godt, I kan sætte en blok sådan her. Ja, så skulle alting gerne være fikset. Så hvis I bare laver en masse vægge rundt om, så ses vi lige. Godt, har I gjort det rigtigt, så skulle det gerne se sådan her ud. Og I skal ikke bekymre jer omkring det her hul, når man ser oppefra. Det er bare en del af det. I har selv lavet det så. Lige en ting, så kan man faktisk godt lige placere sådan en hel række af cobblestone her. Det hjælper lidt på, så er der ikke sådan nogle... mærkelige ting. Det gør lidt lettere at bygge, vil jeg sige. Det næste skridt er kort sagt bare at placere en masse stolper her. Sådan her. Hører vi at skippe? Nej, jeg tror ikke. Sådan her. Men nu kan man faktisk også godt vælge, hvad for et gulv man skal have. Og jeg tror til det, der vælger jeg egentlig bare noget sten. Det er ganske udmærket til sådan noget... Det er lidt bare en indgang nu, så det er ikke noget, man behøver at tænke sig så meget over. Hvis lyden er lidt mærkelig, så er det fordi, jeg bruger sådan noget surround sound software. Det er lidt med uheld, fordi den er bare begyndt at sætte det til automatisk, men det kan være, det giver en fed lyd. Det ved jeg ikke. Nå, I har fået lavet døren her, og I har fået lavet væggene nu. Nu skal vi videre til næste skridt. Ja, men I kan da se, hvordan vi skal gøre det næste skridt. Så det vi gør her, det er, at vi sætter en blok. Hver anden blok sætter vi en dark oakwood blok. Så imellem putter vi cobblestone. Det er sådan, man gør det. Fedt, ikke? Så sætter vi en blok her.
Så kan vi lige springe de her over, fordi der skal vi have et vindue her. Eller sådan en extension, som jeg plejer at kalde den. Ikke sådan en hair extension, men bare en extension. Sådan her. Whoop. Og så skal vi have, så skal det være 1, 2, 3, 4 blocks høj. Og ja, vi tager dem med et mellemrum, som vi kan se her. Og så for at lave vinduerne, så sætter vi to op her og en sådan her. Like this. Og så har I det resultat. Nu skal vi i gang med vinduerne. Og til det, der tager vi lige noget uld og nogle black stained glass panes. Så vi sætter dem sådan her. Like this. Og så sætter vi vores black stained glass pane. Lige, skal lige sætte det ordentligt. Godt. Så har I fået det på plads. Okay, så for at lave den her extension, der er det vi gør, det er at vi sætter nogle blocks her, som vi kan se her. Vi sætter dem om på toppen af den her cobblestone block, som er ligesom er i midten. Vi kan se hvordan vi skal gøre det her, så håber det her lige kan hjælpe jer lidt, hvis I får problemer. Så det vi basically gør, det er at vi placerer en blok her, som vi vil gøre normalt. Ganske normalt her, der er ikke noget der. Så det vi gør næste gang, det er at vi, det er meningen der skal være sådan den her vej. Det er en del af designet. Så placerer vi en blok her, og så gør vi den så høj her, hvad jeg mener. Så gør vi en 2. Så gør vi en 1. Så lader vi en gå hele vejen ned her. Gentag den 4 gange, eller ja, 4 blocks høj, hvis I forstår. Så laver vi, jeg skal lige have den sådan der. Så laver vi ellers bare vores standard vindue, som vi har brugt i vores steampunk builds. Selvfølgelig skal den her også lige på plads. Det vi så gør nu, det er at vi sætter noget uld, tænker jeg bare. Der har jeg ikke rigtig, man kunne godt lave noget spændende her, men det har jeg ikke rigtig tænkt over, så igen begge sider. Sådan her. Og så placerer vi en stair. Sådan her. En noget mere her. Vi lige på nogle slabs. Og så skal vi have nogle stairs og nogle basically stairs, så jeg tror jeg satte dem sådan her, sådan omvendt. Okay, man kan godt bruge en slab her, men jeg brugte bare en stair. Og det kan I gentage over på den anden side, hvis I gerne vil have en extension der, så ja. Jamen godt, med det ud af vejen kan vi nu fortsætte med det næste vi skal gøre. Og det er sådan set bare lige få lavet det her færdigt. Vi skal lave skallen udenpå. Så vi starter med at lad mig lige se noget vi kan sammenligne det med. Okay, godt. Så vi gør den 3 bloks høj, altså sådan så vi får 3 bloks ud her. Sådan her. Så putter vi en stærm på. Kan nogen se de samme højde her? Jeg har gjort det rigtigt. Så sætter vi en blok her, og I selvfølgelig gentager det over på den anden side, når det er nødvendigt. Om nødvendigt, når det er nødvendigt. Ja, kort sagt, gentag det lige at lade over på den anden side, og også på de der. Ja. Altså, nu har vi fået gjort det, så det var da herligt. Næste skridt. Ja. I gætter det nok. Vi skal have lavet det her stykke, vi har lavet her, over på den anden side. Og igen, på samme måde, lad mig lige give et tip. Whoop. Det her, det skulle hjælpe jer. Og så kan I lige fjerne de her. Jeg tror, det er et tip i hvert fald. Jeg er ikke sikker på... Ja, jeg prøver at se, om jeg kan bytte ud fra det, jeg har lavet her. Faktisk kan det være. Det var et tip. Ja. Ja, jeg må sige, at det lykkedes faktisk meget godt at få gentaget det. Ja, I kan nogen se, hvordan det ser ud herinde, og alting ligner sig selv, eller nej, vi har lige fået lavet noget nyt. Nej, lad os få lavet det her stykke nu, eller gå i gang med noget udsmykning, lad mig sige på den måde. Vi har jo fået lavet de her, så det er jo i hvert fald noget, kan man sige. Så skal vi lige have fået gentaget noget mere, eller gæt. Wow, nu rører det da helt rundt her, fordi vi lige har været til eksamen lige, nej. Sådan her, så putter vi en blok herned. Whoops, sådan der gør vi. Yes, det er sådan vi gør. Så lader vi den gå op, sådan her, som I nok kan se. Og nu skal vi til noget lidt sjovt. Nu skal vi nemlig til at lave dekorationen. Ja. Der er ikke noget der holder tilbage, så hvorfor ikke. Først skal vi lige sætte en blok ind, bare en stone slab her. Lød som om jeg udlagde den. Sådan her, vi sætter en omvendt stair her. Vi putter en slab her, og så putter vi en stair, eller en stair og en slab. Godt. Håber I fik det med. Så putter vi... Ja, så gør vi den lige, skal se, bare hertil. Så skulle der ikke være noget problem. Ja.
nemlig en række her. En række her. Meget godt at tage den omvendt, så gør det det lettere for en. Tror jeg. Jeg er ikke sikker. Jeg tror faktisk ikke nogen forskel. Okay, så gentag lige det her, jeg lavede over på den anden side. På den der og den der. Og så har I det på plads. Whoop. Så er det blevet gjort. Og vi er klar til at gå videre. I kan lige se, hvordan jeg har sat nogle cobblestone stairs, en cobblestone block og en cobblestone stair her. Bare lige så I mere ved det. Så har jeg også lige lavet noget herover, men det skal nok vise jer, hvordan man gør. Så det vi gør, det er, at vi går herover, sætter en 4 blok høj stolpe. Så laver vi en 2-1, en 2-1, en 1'er, og laver vi en 2'er igen her. Vi gentager herover, 4 bloks, 2, 2 og 1. Der har vi det. Det er det, vi skal bruge til at lave det her. Og lad mig se, vi går ned sådan her med vores længere stolpe her. Vi skal nemlig, I kan se, hvordan jeg har lavet noget udsmykning her. Håber, I synes, det er pænt. Sådan her. Okay, jeg tror ikke lige, der er mere end det. Så skal vi bruge noget uld. Jeg kan lige tage noget herfra. Lige sådan her. Så ser vi bare sådan, så vi ikke kan se ud. Eller ikke kan se ud, ja. Som, eller man ikke kan se ind af det mere. Så det gentager vi også lige højt herover. Godt så, det er blevet gjort på en anden side, og vi kan gentage, det er måske det forkert sagt. Vi skal nu lave noget, ja, ligesom få lavet noget tag, okay? Godt. Så det vi gør, ja, lad os lige gå herover. Lave en kan I lige huske, hvor lang den skal være, den er 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 bloks lang. Ja, så skal vi så hver anden have en stolp, eller sådan en blok her. Jeg tror, det er en slab, vi så skal bruge. Lad mig lige tjekke. Jeps, det er en slab. Det der, det er bare... glem det. Lige meget. Nu skal vi til at lave taget, og det gør vi sådan her. Jeg kan lige rotere den her. Eller lige bytte rundt på dem. Sådan der. Og så den sidste. Jeps. Og så laver vi lige en blok her, fordi vi skal lige... Den del af taget tager vi bagefter. Men skal lige herover igen. Vent lidt. Vi gør bare sådan her. Vi sætter nogle bloks her. Så skal vi have en slab. Og vi skal også have en omvendt stair her. Det kunne man ikke lige se. Godt. Og så skal vi tage den her del videre. Så vi tager lige to bloks ned. Sådan her. Faktisk tre. Så det er forkert sagt af mig. Sådan her. Kan man til at bruge en stair eller sådan noget. Men nu bruger jeg slabs, fordi det er jeg. Det er det, jeg har vist i tutorialen, så at det er det, vi skal bygge, så vil det være lidt forkert af mig at bygge noget andet. Sådan der. Ja, gentag det her stykke herover, og så gentag resten af det her over på de andre side. Ja, vi skal bare gentage det samme. Okay, så vi har lige fået lavet den her ramme. Vi venter lidt med at putte taget på, eller det her træ, fordi det er lidt forvirrende. Kan det godt være. Så vi laver i hvert fald lige en række af træ ind. Den er ikke forbundet her i hvert fald. Det ved jeg altså ikke lige hvorfor. Men sæt den i sådan her. Jeg kan lige gentage over på den anden side. Whoop. Sådan der. Sådan en blok der. Og en slap. Nu tror jeg, vi kan gå i gang med at lave... lige et øjeblik. Sådan der. Så er vi det på plads. Skal lige være helt med. Inden der er foran mig, så det er lidt sjovt. Nej. Det næste, vi skal gøre, det er, at vi starter med at lave en række her. Og så laver vi en... så går den 3 ind. Og så... Ja, okay. Vi prøver. Lad os lige prøve at starte med at lave den her. Så den er en 2'er, en 1'er, en 2'er og en 1'er. Så vi går, lad os se, vi går herhen. En 2'er. En 1'er. En 2'er og en 1'er. Lad os se, hvordan det ser ud. Vi kan lige gå herover og lave noget tilsvarende. Vi husker... Så der. En op, og sådan der. Og så skal jeg lige huske, hvordan den er lavet her. Det er med en stair. Og ja, tilsvarende en stair herop. Og så kan vi se, hvor mange der skal ind. Der skal gå en ind, og så skal der være en blok. Så det næste, vi så gør, det er, at vi lige placerer nogle stairs og nogle slabs. Så vi tager lige den her stair, eller undskyld, slab. Og det er ikke stairs, det er glass pane, eller det er black stained glass. Undskyld, jeg siger forkert. Det er lidt træls. Specielt for dem, der ikke ved, hvad jeg siger. Godt. Det næste, vi så gør, det er... Jeg skal lige få færdiggjort det her først. Så det næste, man så gør, det er, at man går herop. Og så er det færdigt.
Det næste vi så gør nu, det er at vi fylder det her sted ud med 3. Så hvis vi lige gentager det, bare laver 3 sådan, så det der er måske lige noget jeg skal vise her, fordi der er det er lidt specielt nemlig. Det er nemlig lidt specielt. Så her skal der være blocks, bare så ved det. Du kan faktisk godt sætte dem hele vejen her. Så kan det være det hjælper lidt. Så kan I prøve at sætte det sådan her. Yes, og så ja, sådan her, sådan gør jeg. Og så resten skulle være meget self-explanatory. Faktisk så tror jeg at den skal være okay. Bare gentag det her stykke. Lav træet færdigt over på den her side. Godt. Forstår I det? Jamen okay. Det blev gentaget over på en anden side, og jeg var rigtig doven, så jeg tog bare den der MC edit. Så der er lige nogle ting, jeg selv skal fikse her. Før at det kan lade sig gøre. Så vi skal lige ind og sådan her. Så det skulle gerne være. Faktisk, så må jeg meget gerne gøre sådan, så den blender ind. Det tror jeg vil være det bedste for jer. Men det vi skal gøre nu, det er, at vi lige skal lade den gå ind sådan her. Så skal det være en blok. Og så skal jeg vise jer herinde, for der er nemlig lige nogle det er bare lige sådan hernede, der skal være nogle blocks. Så ved I det. Og så skal være en der. Det er lige meget. Det er lige meget. Det er sådan set ikke, fordi I skal lave det nu, men sådan der. Sådan der, så har vi ja, okay, det bliver lidt forvirrende det her, kan jeg se. For mig selv i hvert fald. Så det vil så være sådan her. Ja, okay. Jeg tror det er fint. Så Skal vi se. Okay, så måden det er blevet gjort her på, det er, at man simpelthen bare lader den gå ind sådan her. Der har ikke været noget der. Jeg fjerner lige den der. Det kan også huske, at jeg gjorde det, at jeg selv byggede bygningen. Jeg skulle fjerne den der blok. Wow. Useless info. Sådan der. Det er sådan, man gør. Så det, lad os lige få gjort det færdigt. Godt. Og nu har vi gjort det. Så skal vi lige have den sidste blok der. Sådan der. Så er det også på plads. Whoop. Der. Så skal vi lige have den. Der og der. Så hernede vil jeg jo skyde på, at der skal være en blok. Så må ikke vi sætter en der. Det gør vi sgu. Så det er på plads. Vi har fået lavet det. Og nu er der faktisk kun én ting, vi mangler tilbage for at færdiggøre den her bygning. Altså lige på nær inventory selvfølgelig, fordi det kommer ikke til at vise i den her video. Det er det her. Og jeg tror faktisk bare, det er det samme, som vi har lavet de andre steder. Fedt nok. Det er lige et andet design end det, jeg brugte i den anden bygning. Lidt mere steampunk-agtigt ved at skyde på. Yes. Så sætter vi en blok der, og en der, og der. Så bliver en cobstone wall der. Det havde sgu allerede. Skal lige, jeg tror, man vil gøre det sådan her. Nu skal I huske. Jeg mener, det er sådan her, jeg gjorde. Så putter jeg en. Det skal vi også se her igen. Ja, så er det bare en slap. Bam! Ja, yeah, whoop, wow. Jeg ved ikke. Vi er færdige med bygningen, og nej, vel lidt, der mangler noget her. Ups. Ikke glæde sig for tidligt. Jamen, det er utroligt. Sådan her. Okay, sådan her. Ah, dammit. Jeg skal lige, ja. Godt. Vi har fået lavet den sidste, vi har fået sat den sidste blok. Og det hele skulle gerne se fint ud, lige på nær det her også. Lige nogle stolper ind her, det glemte jeg lige at fortælle jer. Ja. Jeg glemte også selv at gøre det, så ikke noget der. Ikke nogen, der er nedtrykt eller noget som helst. Godt. Så tror jeg ikke, der er mere at gøre ved den her bygning. Vi er færdige, vi har fået lavet noget rigtig flot. Håber jeg, I synes i hvert fald. Håber I fik det, I kom efter. Vi er færdige med bygningen, guys. Og I må rigtig gerne like den her video, hvis I synes, den var god, og I blev klogere. I synes, bygningen var flot. I synes, den her tutorial hjalp jer. Så kan jeg se, at I godt kan lide det, jeg laver. I må gerne skrive noget i kommentaren, hvis der er noget, I godt kunne tænke at ændre selv. Så kunne det være, at jeg kan prøve at se, om jeg kan finde på et eller andet, som kan tilfredsstille alles behov. Ja, ellers så bare husk at se resten af min kanal. Altså, subscribe til min kanal for flere Minecraft tutorials, blandt andet i den her bygning. Så også en let spil af den her, hvis det skulle være interesseret i det. Og det her, det vil jeg ikke gøre, men det er meget flot. Altså, indeni. Det vil jeg tak for at vise med, og have en rigtig god dag.